Hej, mit navn er Christian Bruno, bedre kendt som Lord The Christian. Til jer, der ikke kender mig, velkommen til RC. En YouTube-kanal, der går op i at sprede grin og glæde af én grund, og det er, at jeg lider angst. Jeg ønsker ikke, at nogen skal føle det, som jeg og mange andre, som også lider angst, gør. Jeg vil sætte mig selv til siden for at kunne give jer et smil på læben, der ser med. Følelsen af at have angst kan beskrives som en ond cirkel. Man føler, der eksisterer et problem. Man finder en løsning, og før man ved af det, så ender man samme sted igen. Man tager sig selv i at sidde og være irriteret over, at man ikke kan være produktiv, fordi man ikke ved, hvad man vil. Og når man endelig finder ud af, hvad man vil, så ved man ikke, hvordan man kan gøre det bedst muligt. Man møder op på arbejde med et falsk smil på læben og passer det, man nu skal med en maske på. For hvis der er nogen, der spørger ind til, hvordan man har det, så knækker man, for det sætter hjernen i gang for at finde et svar, som man ikke selv kan finde. Angst kan slå ihjel. Jeg har selv været døden nær. Jeg sad engang ved computeren, og før jeg ved af det, så var alt sort. Pas på med ikke at overanstrenge jer selv. Hvad end I laver i livet, så elsk det. Gør det ikke til et arbejde, for vi har kun ét liv. Nyd det, mens I har det. Jeg får stadigvæk hjerteanfald, og det er blot en påmindelse for mig selv, at jeg skal trappe ned og nyde det, jeg foretager mig. Angst er ikke det eneste, jeg har døjet med. Vredesudbrud og depression har også fyldt meget af mit liv. Jeg har altid døjet med et eller andet lige siden jeg var 12 år gammel, men jeg lader mig ikke slå ud. Jeg har muligvis været meget igennem, men nu sidder jeg med en viden om, hvordan det kan overvindes og hvordan det kan takles, så jeg kan hjælpe mine børn i fremtiden. Man skal aldrig være i tvivl om, at jeg vil kunne være der for dem, hvis Gud forbyder det, at de ender i samme hul som mig. Lov mig alle sammen, at hvis I nogensinde kan mærke, at I døjer med angst, så tag fat i jeres nærmeste. Lad det ikke æde jer op. Tag det fra en, der lod sig styre af det. Jeg er ikke en af jeres nærmeste, men jeg håber, at den her video har med til at hjælpe jer med at tage det første skridt. Find det, der giver jer glæde i livet. Grib det, og før det ud så godt I kan. Perfekt det ikke, fordi så længe at du har gjort det bedste, så vil dem omkring dig elske dig. Dig, der sidder derude fortabt og grædfærdig. Jeg og mange andre forstår dig. Du er elsket, og det er aldrig for sent at sprede vingerne og skinne som sol. For selvom det kan føles som nat i vores liv, så står solen altid op igen dagen efter.